Hvad er det, du står og laver her? Jeg dirigerer trafikken. Jamen, er vi ikke i en lille by, der hedder Stenum, hvor der ikke er ret meget trafik? Jo, men lige i aften, der er der enormt meget trafik. Hvordan kan det være? Jamen, der er et kæmpe arrangement her i Vestkirken. Det blev vist også holdt sidste år. Og det hørte jeg, det var rigtig godt, så nu er vi oppe og se, hvad det er for noget. Og det var en fantastisk aften. Og så kommer vi selvfølgelig igen, når I laver arrangement igen. Så du tror, det bliver godt i aften også? Det er jo helt sikker på. Jeg kan så godt lide de gamle sange. Og de handler jo om Jesus.
Gud er mægtig god, og han har været rigtig god imod mig. For 10 år siden, der gav jeg mit liv til Jesus. Jeg levede et elendigt liv på Nørrebro i København, og jeg vidste jo ikke, hvilken vej jeg skulle gå. Så jeg blev siddende og røg hash. Ligesom i eventyret om den grimme ælling, der er huset ude på landet der. Det ved ikke, hvilken vej det skal falde, så det blev stående. Og så jeg blev siddende, og jeg sad og røg hash. Og det var altså ikke særlig rart, fordi jeg kunne have depressioner i dagevis. Og mit liv var en stor elendighed. Jeg anede ikke, hvad jeg skulle gøre. For uanset hvad jeg prøvede, jeg blev alligevel ved med at ryge hash. Jeg var bundet af det og var i en desperat situation. Jeg så, at der var en magt, der var stærkere end mig selv, end min egen vilje til at gøre godt. Der var noget, der bremsede mig og tvang mig. Og i dag ved jeg jo, at det var selvfølgelig mørkets fyrste, der på grund af min synd havde fået magt i mit liv til at kontrollere mig. Siden han gav mit liv til Jesus og opdagede en mægtig kærlighed, en mægtig gennemsyrende kærlighed, som var større end noget andet. Det var ikke en kærlighed, som kunne forstå, men jeg kendte den lige pludselig. Jeg vil bare gerne sige til dig, der er herinde nu, der er en stor kærlighed til dig. Der er en kærlighed, som er ubegribelig. Der er en kærlighed, som siger, du er elsket, jeg elsker dig, kom til mig. Fordømmelse hører ikke den kærlighed til. Det er åbne arme, det er Jesu arme. Han er min sang og min glæde. Han er min Herre og Gud. Jesus i dine hænder. Jeg hviler til livet er slut. Jeg kan mindes en tid i mørke. Ingen mening med livet jeg så. Men da hørte jeg røsten fra Herren, som vil vise den vej vi skal gå. Han er min sang og min glæde. Han er min Herre og Gud. Jesus i mine hænder. Jeg hviler til livet er slut. Herre Jesus, jeg ønsker at leve i din nærhed og tryghed hver dag. Giv mig styrken og kraften fra oven, så mit liv helt kan tjene din sag. Han er min sang og min glæde. Han er min Herre og Gud. Jesus i mine hænder. Jeg hviler til livet er slut. Når den store dag så kommer, i det nye Jerusalem, der jeg bøjer mig ned ind for Herren, og for ham, som siger velkommen hjem. Han er min sang og min glæde. Han er min Herre og Gud. Jesus i mine hænder. Jeg hviler til livet er slut.
Skal vi ikke stå op nu?
En fuldkommen glæde at få, når man har bedt, når man har lært at vente til det Herren vil er sket. En fuldkommen lykke at hvile i hans favn, at vide jeg er elsket, og han kalder mig ved navn. I dag er en herlig dag, i dag er nåden ny. I dag kan hjertet juble højt, som lærken under sky. I dag er en særlig dag, og jeg har set på ny Guds grænseløse kærlighed, så gammel og dog ny. Det er jo disse måneder 26 år siden, at vi startede Hirtshals Ungdomskor. Og det blev til 5 rigtig dejlige år, hvor vi fik lov til at komme ud i næsten i hvert lille missionshus i Vendsyssel og også langt størstedelen af Jylland på markedspladser. Vi fik lov til at lave 2 kassettebånd. Og så kan vi spørge os selv om, hvorfor gjorde vi det for 26 år siden, og hvorfor står vi her i dag, 26 år efter? Det er for at synge ud evangeliet, det glade budskab. Det er at få lov til at pege på Jesus, ham som dengang og som nu er blevet livet for os. Er Jesus blevet livet for dig? Jesus, han har sagt, at han vil være synderes ven. Han gik i døden for din og min skyld. Ja, Jesus, han har sagt mere. Han har sagt, at når vi giver os til ham, så vil han ikke blot være vores ven, han vil være alt for os. Og det er optakten til den første sang, vi synger, der hedder, han er mere end en ven, han er alt, ja, livet for mig. Let's go.
trygt hos Jesus, ser jeg dagene som svandt. Til hans kærlighed så nådig, den mit hjerte overvandt. Siddende i Jesu nærhed, får jeg kraften til at tro. Der jeg lægger synd og sorg, om en træt jeg finder ro. Siddende så trygt hos Jesus, får jeg lov at græde ud. Af hans følge jeg må tage og trøst og nåde hos min Gud. Gud Jesus har din balsam, her jeg knæler ved din fod. Se i kærligheden til mig, til alene du er god. Giv mig Jesus sind, o Herre, gør mig hellig som han er. Må det kendes at hos Jesus fandt jeg hans retfærdighed. Siddende så trygt hos Jesus. Hvem er det, som går der, så bøjt under korset, på stenlagte gater, mod Golgata hen? Tænk sidst, da vi så ham, han satt der på islet, og ropet lød, "Hil dig, du Davids søn." Se, det er Jesus, kongernes konge, herrenes herre og syndernes ven. Han som mod røsten på højtiden unge, helbreder syge og udfrier dem. Hvem er det, som nagles til korset med smerte, bliver hånet og spottet, men er som et lam? For syndere gav han sit liv og sit hjerte, et fuldbragt han råbte, så døde han. Se, det er Jesus, kongernes konge, herrenes herre og syndernes ven. Han som mod røsten på højtiden unge, helbreder syge og udfrier dem. Han lagdes i graven, som godt blev forseglet, med kejserens stempel, soldater holdt vagt. Fra graven han opstod, han døden besejret, og snart skal vi se ham i
så skal vi alle sammen synge igen. Kom som du er til din frelser. Det er sådan set den vigtigste sætning i hele sangen. Kom som du er til din frelser. Du behøver ikke at pynte på dig selv, eller komme med forklaringer. Du behøver ikke alle de der ting, som man gør som menneske, nemlig komme med en masse, ja, men jeg er ikke god nok, eller der er nok ikke noget om det, eller hvad nu, og sådan noget. Kom som du er til din frelser. Og du kan komme til din frelser der, hvor du sidder, der, hvor du står, der, hvor du går hen i aften, der, hvor du er i morgen. Der kan du komme til din frelser. Og det vil vi gerne synge om. Og jeg tror, at alle sammen selvfølgelig, vi kender den, smittet af vantroens dønd. Blodet, der flød fra hans vunder, renser din sjæl fra al synd. Kast dig i frelserens arme. Det er sådan nogle gamle ord, men jeg er helt sikker på, at vi forstår, hvad meningen er. Kom og kast dig i frelserens arme. Det er det bedste sted at være. Det synger vi om nu. Gør mig til et redskab for din fred. Det var Frans af Assisi, stifteren af Franciskanerordenen, der bad den bøn for mange år siden. Og det er vort ønske, at den må være en bøn for os, som er her i en verden fuld af ufred.
lad mig så kærlighed. Hvor uret råder, lad mig skabe ret. Hvor tvivlen er, tro på dig. O Herre, lad mig ikke tænke på, om jeg bliver trøstet, men om jeg kan trøste, om jeg forstås, men om jeg kan forstå, om jeg bliver elsket, men om jeg kan elske. Gør mig til redskab for din fred. Hvor mørke truer, lad mig tænde lys. Hvor håbløsheden hersker, bringe håb. Hvor sorgen truer, trøst fra dig. O Herre, lad mig ikke tænke på, om jeg bliver trøstet, men om jeg kan trøste, om jeg forstås, men om jeg kan forstå, om jeg bliver elsket, men om jeg kan elske. Gør mig til redskab for din fred. Når vi forlader skyld, vil du forlade. For det er ved at give, at vi får. Og ved at dø, at vi opstår. O Herre, lad mig ikke tænke på, om jeg bliver trøstet, men om jeg kan trøste, om jeg forstås, men om jeg kan forstå, om jeg bliver elsket, men om jeg kan elske. Så stærk er kærligheden. Det er en dejlig sang, som handler om, at Jesus, han gik hen til Lazarus' grav og kaldte ham med livets røst, således at Lazarus blev opvakt fra de døde. Og sådan en herlig Gud har vi, at han kan opvække mennesker fra de døde. Så stærk er kærligheden. Løs op en
Sange, vi aldrig glemmer, det forbinder vi jo med sange, som vi har hørt mange gange. Sange, som er uopslidelige. Sange, som vi har gjort utrolig meget brug af. Gamle sange. Men vi har også valgt at tage nye sange frem. Sange, som vi tror, at vi aldrig glemmer. Og i aften har vi en tekstforfatter iblandt os. En tekstforfatter, som bor i Herning, Anne-Kristine Hår. Og vi har blevet grebet af disse fine sange, som Anne-Kristine skriver. Anne-Kristine sidder hårdt mærket af hendes sygdom hjemme i Herning. Hun fortalte mig, hvordan hun gang på gang havde det meget svært, da jeg besøgte hende. Og nu skal vi om lidt lytte til en af hendes sange. Pladsbyttet hedder sangen. Anne-Kristine, hvordan blev den sang skrevet? Ja, det var en tirsdag for et par år tilbage. Vi skulle til bibelkreds om aftenen, og det glædede vi os meget til. Men så blev det sådan, at jeg blev syg, og måtte være alene derhjemme. Det var jeg ked af, og jeg var træt af det hele, for at sige det som det var. Og hvad gør man så? Ja, jeg gik ud i køkkenet, og jeg satte mig ved bordet og græd. Jeg lå simpelthen tårerne på frit løb. Men samtidig der foldede jeg mine hænder og bad Gud om, at han ville hjælpe mig. Og jeg har skrevet flere sange der, og jeg sagde til Gud, du må hjælpe mig med det her, og så vil jeg prøve at skrive en sang. Så må du give mig ordene, og så vil jeg skrive det ned. Og det blev så til den sang, som vi nu om lidt skal synge. Jeg har kaldt den pladsbyttet, fordi det er ligesom at bytte plads. Jeg forestiller mig, at ved et langt bord, der sidder Jesus ved den ene ende af bordet, med hans syndfrie liv foran sig. Og ved den anden ende, der sidder jeg med al min synd og alt det, som jeg har gjort forkert. Og så siger Jesus til mig, skal vi to ikke bytte plads? Og det synes jeg er så fantastisk, at han tog vores synd på sig, og vi må have lov til at gå fri.
svinger mod det, men Jesus har jeg altid. Hans kærlighed er min. Jeg ville gerne leve et liv, som ligner hans. Jeg ville gerne lyse med lidt af samme glans. Men om det lider lykkes, jeg jubler dog i løn. Mit liv, det er i Kristus. Han lever nok. Ja, Jesus, giv jeg altid må have mit liv i dig. Dit liv, din tro, din godhed, det gav du alt for mig. Her i mit eget hjerte er bare synd og min, men ved det værk du gjorde, er jeg fuldkommen. Som jeg sidder her i træet, således sad Lene Sandel, kun 21 år gammel, også en dag i træet i præstehaven. Her så hun, hvilken fare, der ligger i verden udenfor, men også hvilken tryghed, der ligger i Guds hånd. Der fik hun inspiration til at skrive sangen Ingen er så tryg i fare. Ingen er så tryg i fare, som Guds lille børneskare. Fuglen ej i skjul bag løvet, stjernen ej højt over støvet. Ingen nød og ingen lykke af hans favn os bort skal rykke. Han den bedste ven blandt venner, al vor trang og længsel kender. Vor hoved hår han tæller, her hver en tårer, som vi fælder. Han os føder, han os klæder, midt i sorgen, han os glæder. Om han tager, om han giver, samme fader han dog bliver. Og hans mål er kun det ene, barnets sande vil at tjene.
3 dage før vi skulle have det her arrangement, der ringede Dorte til mig. Så siger hun til mig, prøv at ringe til en dame i Hjallerup, som for nylig har lagt sit liv i Guds hånd. Hun står her ved siden af mig. Velkommen, Kirsten. Prøv at fortælle os lidt om din situation. Jeg bliver lige nødt til at gå en 4-5 år tilbage. Der skete der det, som jeg tror sker for mange mennesker, at man søger en forklaring, når tingene ikke lige går som ønsket eller forventet. Og der sker så det, at jeg kommer i kontakt med en masse mennesker, som interesserer sig for alt det alternativ. En masse søde og rare mennesker. Og jeg involverer mig også dybt i det, og er stærkt optaget af det. Det ender med, at jeg begynder at læse teosofi. Det betyder åndsvidenskab. Og på den måde, der resonerer jeg mig frem til, at der findes en Gud. Og jeg kunne mærke det. Du siger, at du resonerer dig frem til, at der findes en Gud. Hvad med Jesus? Fandt du ham? Nej, ikke i første omgang. Men der sker det, at en nat, det efterår, hvor jeg begyndte at læse teosofi, der hører jeg en røst, der siger, du skal først læse Bibelen. Og det stod ikke helt klart for mig på det tidspunkt, hvad det egentlig betød. Og det gjorde det jo så senere, men ordet først, det har jeg grublet meget over. Men det oversatte du, eller det tolkede du for mig forleden aften, Jørgen. Ja, vi sad hjemme i din stue, og så talte vi om det. Og så kom det ord til os. Søg først Guds rige og hans retfærdighed. Så skal alt det andet gives os i tilgift. Hvad kom den røst til at betyde for dig? Ja, det gik ikke helt op for mig, hvad den egentlig ville fortælle mig, men jeg køber en bibel, og den følger mig faktisk overalt. Den bliver en slags tryghed for mig, og ordet menighed, det kommer også tit til mig, og jeg søger så en menighed og melder mig på et alfakursus. Ja, kom der så et vendepunkt i dit liv? Ja, det gjorde der, da en veninde til mig bliver syg, meget alvorligt syg. Så sker der det, at en aften på et alfakursus, der er der en, der foreslår, at vi skal bede for hende. Og under den her bøn, den forbøn for hende, der oplever jeg en stærk gennemstrømning af min krop, som kan jeg vist bedst beskrive det. Og jeg bliver ligesom lettere af det på en eller anden måde. Og jeg bliver ret forvirret og forskrækket over det, der sker med mig, fordi jeg var ikke klar over, hvad der skete. Og jeg fortæller det til de andre i gruppen, og de kan også se på mig, at der er sket et eller andet med mig. Og ham, der beder, eller ham, der havde bedt, han siger så til mig, Kirsten, det var Helligånden. Og ja, jeg er selvfølgelig stadigvæk lidt forvirret. De er faktisk ret nervøs for, at jeg skal køre hjem efter det her. Men pludselig går det op for mig, at jamen, så er det hele jo sandt. Og det hele, det er så det, jeg havde hørt til gudstjenesterne, det jeg havde læst i Bibelen, og det jeg havde hørt på alfakurset. Hvad betyder det så for dig? Jeg skal huske at sige, at veninden blev rask. Ja. Jamen det kom til at betyde, at det vendte op og ned på mit liv. Jeg oplevede, at men også, der var også en del, der var også en del betænkeligheder og bekymringer. Dem kunne jeg heldigvis tale med de andre fra menigheden om, og nogle gode venner og veninder, jeg har. Og de hjalp mig også med at bede, og det viste sig, at de fleste af de bekymringer, jeg havde, de var unødvendige. Jeg fandt en indre ro og en glæde. Og jeg skal også lige huske at sige, at når man kommer ind i et kristen fællesskab, så møder man også en stor kærlighed og omsorg. Og så har jeg fået fred i min tro på Jesus. Tænk sig, så ubegribeligt stor er Gud. Så ubegribeligt stor. Ja.
Tak skal du have, Kirsten, for det.